Jeg brækkede en knogle i håndledet ved at lægge arm med Joachim B. Olsen en gang. Nå, hvor var det henne? Jamen altså, jeg lavede et program, der hed Zulu Kvægeræs i 2010. Jeg er færdig. Jeg er færdig med det her program. Som gik rigtig godt, og vi havde det sjovt. Thomas Willum var blandt andet med. Vi bondede meget på det. Jeg tror måske faktisk, jeg så det. Ja, jeg bondede ikke så meget med Joachim B. Olsen, men det gjorde vi alligevel. Det lyder som om, at vi var meget uvenner. Det var kun et par gange, hvor der skete noget, der var slemt. Der er ikke nogen fucking skov. Men her, der var det faktisk i hyggelige omstændigheder, hvor vi havde drukket lidt alkohol. Budweiser. Og så skulle vi lægge arm, og jeg mente selv, at jeg havde en chance. Og altså, brækket er overdrevet, fordi det var en fraktion, som man godt kan leve med efterfølgende. Hvor hen i hånden? Jeg mener, der er en milliard knogle. Der går sådan en lille knogle her nedenunder, og den er den flækkede. Hvad hedder den knogle? Det kan jeg ikke huske. Det hedder en greenstick-fraktion, den måde, man brækker på. Fordi okay. Det faktisk er så lidt, at man ikke gør noget. Man går bare, man ligger den i en. Man kan også få det her op på skulderen. Hvor længe skal man så gå rundt med slynge? 3 uger. Og det var en gang, jeg faktisk fik livskrise i et fryserum, hvor jeg var klædt ud som Dolph. Hvorfor var du i et fryserum? Altså, historien er sådan, at jeg laver en serie, der hedder Dolph og Wulf. Jeg har sådan en blå dragt på. Det er klart. Råber højt. Død ved kølle og sådan noget. Alle er 100%. Hvorfor var du i et fryserum? Ja, det var fordi, jeg havde tømmermænd i dragten, og vi var på Langelands Festival. Og så er den jo svær at tage af i dragten. Hvor havde de et kølerum på Langelands Festival? Det havde de til opbevaring af, af fødevarer sådan noget. Så det var tændt? Det var tændt. Hvor koldt er der i sådan et kølerum? Der er jo ikke så koldt, hvis man ligesom åbner døren lidt og har for luft ind samtidig. Var der ikke nogen, der skældte ud over, at fødevarerne måske kunne blive varmet for meget op? Jo. Men døren var også lukket noget tid. Fordi det simpelthen var så varmt, at jeg var nødt til at være derinde. Hvad for en scene optrådte I på Langeland? Jamen, vi optrådte ikke på en scene, fordi vi var i gang med optagelser, så det var faktisk... Jeg synes, det virker usandsynligt, at man skulle kunne brække en knogle i håndledet ved at lægge arm selv med Joachim B. Olsen. Mm. Så tror jeg faktisk, du prøvede at narre mig. Du har haft livskrise i et fryserum klædt ud som Dolph. Det er mit endelige svar. Det er du sikker på? Nej, men det svarer jeg alligevel. Du er sikker på, at du svarer, at det er det, der er det sande? Det svarer jeg, ja. Ja. Ja! Watch out! Watch out!